5, 4, 3, 2, 1. Hej. Hej alle sammen, og velkommen tilbage her til Magic the Gathering 2013. Og af en eller anden grund skal vi op mod Jace igen, selvom vi har nakket ham en gang. Og vi skal endda se hans intro igen, selvom vi har nakket ham en gang. Jeg forstår ikke, hvorfor han skal være finalebossen på to planes. Det giver ikke rigtig nogen mening i min verden. Også fordi han har et totalt dårligt dæk. Så det her burde ikke være det store problem for mig at nakke ham igen, når jeg nu har gjort det en gang. Lad os lige prøve at tjekke min dækstørrelse. Jeg tror stadig ikke, jeg har været inde og rode rundt i min dæk og fjerne kort. Nej, lidt har jeg. Jeg er nede på 69. Så nogle af de ringeste kort har jeg da smidt ud. Og en rimelig god starthånd, specielt med min Primordial Hydra der. Som I har set en gang i versionen, det er den, der fordobler sig selv hver gang det bliver min tur. Så den bliver meget, meget hurtig, meget, meget stor. Og når den bliver over 10-10, så får den også Trample. Og så er den stort set ustoppelig, hvis ikke man kan gøre et eller andet ved den. Og lad os se her, jeg har endda trukket min lille 3-2'er med Trample her, så den kan jeg få ud med det samme. Og hvis jeg kender Jace deck ret, så går der meget lang tid, før han får noget som helst ud, der kan blokere, ja, noget som helst. Lad os se. Hvad var det? Ja, en skide medaljon, som jeg har fjernet fra mit dæk. Fordi jeg mener, jeg får mana nok. Jeg mener, at jeg har brug for det her skide medaljon også. Ja, lad os få noget mere mana. Og så gør det også lige, at jeg kan smide min anden 2-3'er ud, fordi den kommer ned untapped når ved den der spil. Det synes jeg er fantastisk. Så kan man både få mere mana, og så hvis man lige mangler en mana, når man har smidt den, så får man den også med det samme til at få et ekstra monster ud. Så hvis du ikke snart gør noget, Mr. Jace, så kommer du til at være død meget, meget hurtigt. Lad os se, hvad kan du gøre med 3 mana? Har du noget som helst? Okay. En træls 2-2'er. Ja. Den dør til et af mine monstre. Så, mere mana ting. Ja, det er så lige, hvad vi gør. What to do, what to do? Mere mana, kan godt lide mana. Jeg har lige så godt fået min Hydra ud. Jeg vil kun have en 1-1'er, så kan den få lov til at stå derude og buffe sig selv lidt op. Imens jeg angriber med mine 3-2'er. Ikke? Jo, så er der en der. Godt, det er en dø. God dreng. Blokerer du? Du blokerer. Fint. Så tager du kun 3 skade, så gengæld mister du dit monster. Og det var Dan Trable, så han tog faktisk 4 i skade. Fordi den sidste skade går igennem, når hans monster kun havde 2 i liv. Bum bum. Hvad så, Jace? Endnu en klon. Hvad kloner du? Ah, det var dumt. Det var dumt, Jace. Han kunne have klonet min Hydra. Men det valgte han åbenbart ikke at gøre. Det ved jeg ikke lige hvorfor. Det er nok bare en eller anden bug, eller computeren er åbenbart ikke så klog som mig selv, tror jeg. Jeg skulle lige tjekke, hvad det der kort gjorde. Det kortet gør, det er, hver gang han trækker et kort, så skal jeg smide et kort fra mit dæk i graveyard. Så mere er der sådan set ikke i det. Så der går meget, meget lang tid, før mit 62 dæk er væk med det tempo, han er på. Og hvad så nu? Ej, det var lidt træls. Nu er den frossen i 2 ture. Og han trækker et kort, hvilket betød, at jeg skulle discarde et kort. Og det der kort var jeg egentlig ret glad for, så det var jeg ret træt af. Det der, jeg siger, han har en hel masse, som sender min kort tilbage i min hånd. Og det er selvfølgelig ret træls, når det er en Primordial Hydra. Fordi så mister den alle sine counter, så skal man til at starte forfra med at buffe den op. Så hvad skal vi smide ud? Hvad skal vi smide ud? Han har 2 kort tilbage. Yes, jeg vil godt trække et kort. Tak for det. Ja, den kunne jeg selvfølgelig buffe op, men det er ikke rigtig nogen grund til endnu. Jeg vil helst gøre i næste runde, når jeg tror, jeg faktisk kan vinde. Hvor mange mana har jeg ude? 6 mana. Det vil sige, at det bliver en 9-9'er. Ah, det er ikke, eller gør 9 skade, det er ikke helt nok til at vinde, men det er delt med tæt på.
Nej, for den får faktisk plus 1, plus 1 også fra det andet monster der, som er en 4-2'er. Så... lad os se. Jeg kan vel lige så godt angribe med den sidste. Jeg er lidt bange for, at han har noget, som kan smadre den. Derfor jeg helst ikke vil bruge den, fordi jeg vil godt have den ud, så jeg kan trække de der kort. Det er altså en rigtig, rigtig dejlig ting, lige at kunne trække et ekstra kort. Ja, sådan der. Smider vi lige på... ja, nu er det lige det. Jeg kunne vinde nu. No! Det er til dit fjols. Jeg kunne have vundet, men jeg er så glad for mine monster. Jeg synes, de er så søde, så jeg vil ikke have, at han skal dø. Nej. Oh, crap. Eller egentlig fint nok. Det er jo det der kort, der ikke rigtig virker, når computeren spiller det. Nå nej, han valgte sig selv. Det var det, der var galt. Ja, han discardede hans hånd, og så trak han 7 kort. Og nu kan I se, nu alle de der kort, som får mit dæk til at blive mindre og mindre, men der er altså stadig 40 kort tilbage, mester. Og du er færdig nu. Hvad mindre du har et eller andet super godt på hånden, og du har en counter. Flot. Så jeg fik ikke min monster ud, til gengæld kan jeg angribe med alt det, jeg har ude. Og det her... mere end 4-dobbelt rigeligt til at nakke dig. Så læg dig ned og dø. Og med sejren over Jace, skal vi op imod finalebossen. Mr. Niklas Boras Dragen. Han er syg. Han er rigtig syg, og I kommer til at se hvorfor. Han har et total imberdæk, som jeg meget gerne vil have fingre i, men som man desværre ikke kan få lov til at spille. Men Jace er død. Bye-bye.